Vagns ældste ven hedder Johnson, og Johnson er en sømand, som er gået i land og åbnet sit eget værtshus. Og værtshuset, det hedder Havøren. Havøren er ikke et virkeligt sted, det er mere et samsurium af steder, som jeg har besøgt i min research her på Christianshavn. Du skal lede efter Ravnelogoet på et skilt, som står lige uden foran et værtshus, som også ligger nede ved kanalen, og som næsten lyder som Havøren. God fornøjelse.